En af mine yndlingsvers er sidste vers i salmebogens nummer 8. Lad livets kilde flyde, at ingen stopper den. Lad folkene sig fryde, mens tider farer hen. Lad lykkes Jesu navn, at Sulamit må tage sin salmonefag. Verset stammer fra en lejlighedssang, som den norske salmedigter Peter Dass digtede til sin menighed i Nord-Norge, da han måtte tage afsked med den. Lidt i utide. Han var kun midt i 50'erne, og han var fuldstændig slidt ned af at være præst i et sogn, som nu vist betjenes af 8 præster. Et sogn, som bestod af adskillige 100 øer. Og herfra stammer salmen om alle mine lemmer var fuld af idel sang. Og hans sidste ord til menigheden var altså, lad livets kilde flyde, at ingen stopper den, lad folkene sig fryde, mens tider farer hen. Sikken en afskedshilsen at få fra sin præst.